Julie! Julie! Nej! Hvad sker der? Ej, hvor er det her skært? Eventyr. Det er lidt som at cykle. Man glemmer det aldrig helt. Hvor er vi på vej hen? Vi skal ud og finde den eneste person i riget, der kan hjælpe jer to med at komme hjem. Alt, der bliver hvisket ind i øret på nogen, ender heroppe. På kanten af verden. Shh. Lyt efter.